Ejner Esbjergs Markelag. Det er jeg som formand. Tak for, at I vil dele denne fejring sammen med os. Det vil sige alle os skøre entusiaster, der smiler pænt omkring jer i dag. Og det er de fleste af jer. Det vil sige. Der er nogen, vi ikke kender. En af de ældste og smukkeste smarkejolle langs vores kyst, frem til 90 år i år. Hun præsenterer sig ekstra fint i dag med røde barkedesign. Det vil sige, at nu er det kun forsejlet, der I kan se. Ellers kommer den store op, og så måske et topsejl, hvis det er til det. For at forstå vores begejstring i det her miljø, så skal jeg have frem lange historie i en kort version. Bygget i 33 i Snekkesten, bygget til ruse- og garnfiskeri og hver familie Arnoldsen Somlevæk livsgrundlag i 33 år. Derefter fritidsjolle for Per Christiansen frem til 1981. Her samlede i mange år en stor mængde af fiskeredskaber og jolle langs kysten. Nu kaldes fiskerisamlingen, og det blev foræret til Gårdmuseet. Og ham skulle dog sejles og ikke lande på landjorden. Og Esbjerg Lystfiskelag fik brugsretten til jollen i fritiden gennem alle disse år. Skal vi tage en længe leve? Længe leve frem! Hurra! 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 All the way, you rolling kings, heave away, all the way, you'll hear me sing. We are bound for South Australia. South Australia's a mighty fine land. Heave away, all the way, it's full of lizards, flies and sand. We are bound for South Australia. Two naked women in the sand, heave away, all the way. He's wishing the other was sad. We're bound for South Australia. All the way, you rolling kinks, heave away, all the way, all the way. You'll hear me sing. We're bound for South Australia.